Sidste år, da byrådet vedtog budgettet for 2011, der dristede vi os til at sige, at vi havde lavet et budget, som var i historisk balance. Det historiske bestod i, at budgettet ikke alene balancerede i budgetåret, altså 2011, men også var i balance i det, man kalder overslagsårene. Og på trods af det, så skal vi nu alligevel ud og spare igen. På trods af det, vi sagde dengang, så har vi nu alligevel et underskud på 106 millioner kroner, som vi skal finde en løsning på. Hvorfor nu det? Har vi ikke styr på det? Lægger vi ikke budgetterne godt nok? Det er nogle af de spørgsmål, som jeg med rette bliver stillet af både borgere og medarbejdere. Og svaret på spørgsmålet er, at vi sådan set lavede et budget, som var i balance. Med al tilgængelig viden, vi havde på daværende tidspunkt, så lavede vi et budget, som var i balance i 11 og i overslagsårene. Men der er sket det, at forudsætningerne for budgettet er skredet. Efter budgetvedtagelsen er der stødt nye udfordringer til, som vi skal løse. Vi er nemlig blevet presset både på vores indtægter og på vores udgifter. Da vi lavede budgettet for 2011, løste vi jo blandt andet den udfordring, som blev skabt af, at virksomhedernes selskabsskattebetalinger var i dramatisk fald. Nu er der sket det yderligere, at virksomhedernes ejendomsskattebetalinger falder voldsomt. Og det er et resultat af krisen. Når der er krise i samfundet, ja, så bliver virksomhedernes ejendomsværdier lavere, og de bliver dermed bliver deres ejendomsskattebetalinger også lavere. Og de falder altså kraftigere end de prognoser, vi hidtil har fået fra skat. På indtægtssiden sker der også det, at når der er stigende ledighed, og det er der, jamen, så er borgernes skattebetalinger til kommunen jo naturligvis også faldende. Så de to forhold presser os på indtægtssiden. På udgiftssiden sker der det, at den stigende ledighed fører til stigende udgifter til kontanthjælp. Og det vi oplevede, det var faktisk, at umiddelbart efter vi vedtog budgettet sidste år, ja, så begyndte ledigheden i Høje Taastrup Kommune at stige. Og den steg faktisk ret meget. Det koster. Samtidig skete der det, at Folketinget i december 2010 vedtog en meget stor omlægning på arbejdsmarkedsområdet, som i virkeligheden havde som forudsætning, at vi på 14 dage hen over julen skulle omlægge hele vores beskæftigelsesindsats. Kombinationen af de to ting, stigende ledighed og omlægningen på beskæftigelsesområdet, ja, det er noget, som koster rigtig meget i Høje Taastrup Kommune. Faktisk koster det næste år 34 millioner kroner. Stigende ledighed fører også til stigende udgifter til boligsikring, fordi når der er flere ledige, så er der også flere, som er berettiget til at få boligsikring. Det koster et millionbeløb. Endelig sker der også det, at der er flere af vores borgere, som bliver behandlet på hospitalerne, og det er jo glædeligt for dem. Men det koster i form af den medfinansiering, som Høje Taastrup Kommune skal betale til hospitalerne. Det forhold koster også 12 millioner kroner næste år. Der sker også det, at udgifterne på det såkaldt specialiserede socialområde falder i et lavere tempo, end vi havde forudsat. Så på den måde er der både udfordringer på indtægtssiden og på udgiftssiden. Indtægterne falder, og udgifterne stiger. Og når vi tæller det hele sammen, ja, så når vi altså frem til en regning på 106 millioner kroner, så vi er nødt til at finde en løsning på. Og da vi ikke har mulighed for at hæve vores skatteprocent, jamen så er der kun en måde, vi kan løse den udfordring på, og det er ved at skære ned i vores udgifter, altså ved at gennemføre nogle ubehagelige besparelser.